For Michael var det også et spørgsmål om cross, selvfølgelig, for det var lige så meget hans liv også. Men for os som forældre, var det også et spørgsmål om, hvad med Rasmus, resten af Rasmus' liv? Fordi hvad hvis han skal have så ondt resten af hans liv? Hvad betyder det for ham? Med kun én arm. For det var det, de sagde. Du kommer aldrig til at køre cross. Det bliver nok aldrig nogensinde bedre. Det var... father's eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Those days are gone, now the memories on the wall. I still hear the songs reminding me of a friend. Upon a hill across the got a plan.